Transportgiganten DSV landede i top. Få nogle smæk. Så jeg er faktisk utrolig skuffet. Vi er kede af at skuffe nogen, men OnFone har hverken bindinger eller smæk af nogen art. Få for eksempel 5 timers fri tale, fri sms og mms, 500 megabyte data til kun 149. Ring frit til mere end 180.000 andre OnFone-kunder. Bestil på OnFone.dk eller 69 10 10 10. OnFone, alt inkluderet. Punktum. Når hulen brasser sammen, og hesten den er flad, når tiden går i stå, ja, så er lejen i gang. I Lalandia i Rødby kan du i hele maj få 3 glade badedage for 4 personer for kun 1.533 kroner. Se mere på lalandia.dk. Det er ikke nemt at fylde en Ascovylund XXL med unik midterkurv, som giver plads til hele 17 kuverter service. Bygget til at leve længere.